i Belgien var guld- og sølvvinderen fra årets verdensmesterskaber i maraton. Derimod ville de to bedste danskere, Lars Koch og Thor Nielsen, ikke være med efter braget til de olympiske lege. Thor Nielsen stod på bredden, mens kammeraterne dystede på åen. Motivationen til 120 km strabasser manglede, når målet hed Randers og ikke Seoul. Verdensmesteren i maraton i toerkajak, sammen med Lars Koch, kunne nyde såvel motionisternes som elitens kamp for at gennemføre turen fra Skanderborg til Randers på en weekend. I enerkajak har 4 både skilt sig ud. På Tangesø er det englænderen Guy Dresser, der fører an. Nærmest i billedet har det verdensmesteren John Jacobi fra Australien, ved siden af ham danskeren Thomas Bundvald, og bagerst Stefan Gustafsson fra Sverige, sølvvinder ved VM i maraton. Der var som sædvanligt stor trængsel, da de mange deltagere fra de 18 klasser skulle på land ved Tangeværket. Etapen fra Silkeborg til Tange er på 32 km, så opholdet på land 40 minutter er kærkommet. Hvordan ser Stefan Gustafsson på sine chancer? Alla är jämna. Jag tror det blir hårt där nere. Jag tror vi är ganska jämna allihopa. Det gör att vi kan samarbeta bra också. De gör vad de kan för att få bort mig. Det är mycket motionärer och trångt, mycket små båtar. De gör vad de kan för att trycka av. Är det någon små knut man kan bo i? Ja, det finns en hel del. Vilket? Ja. Köra nära båtar och köra nära uddar och svänga och köra på paddlar och sådär. Danskarna är bra på det. Kan du ikke kaste min pose over til mig? Det var en våd tur, og væske- og sukkerdepoterne skal fyldes op inden næste etape. Hvordan har løbets overraskelse danskeren Thomas Bundvald fra AMRB? Ja, de er sammen rimelig støtte nu, så det er sådan, ja, det er sådan, det falder ud. Man skal passe på, fordi at her er de kører sammen, arbejder sammen og sådan noget, så hvem arbejder sammen? Og det gør en udlænding til at kåbe det. Så vi må se, hvem det går. Hvordan vil du gardere dig mod det? Altså, det kan være rigtig gardere som udvalg, du må bare byde det ud af, det er helt klart. Hvad er det for noget, det er på? Thomas Bundvald er et kommende navn i kajaksporten. Han kan få gavn af det felttog, som Dansk Kano- og Kajakforbund nu vil indlede med Danmarks Olympiske Komité, efter afslaget på udtalelsen af Lars Koch og Thor Nielsen for nylig. Klar, vi må tage initiativ til på generalforsamlingen i november og foreslå, at udtalelseskompetencen i større grad lægges over til specialforbundene i samarbejde med Team Danmark. Har Danmarks Olympiske Komité overlevet sig selv i sin nuværende form? Det synes jeg ligesom vores erfaring tyder på. Vi indstillede 1 eller 2 medaljer til OL, og de kom ikke med. Og det betyder ligesom, at vi må konstatere, at de er ude af trit med, hvad der rent faktisk foregår i et top-idrætslige spil. Tror du, I kan få flertal for en omlægning af Danmarks Olympiske Komités virke? Jeg tror ikke, det bliver det store problem, da andre specialforbund har rejst akkurat den samme kritik som os i foråret. Så jeg tror egentlig, at nu er vi egentlig bare kommet med på kritikernes vogn, og vil selvfølgelig også gerne være fanebøger for, at der bliver lavet om på systemet. Hvordan tror du, at DOK vil reagere på en indskrænkning i deres magt? De vil nok blive lidt småfornærmet. Thomas Bundvald er på vandet i Chile til næste sidste etape, 24 km til Langå. Det samme er konkurrenterne Stefan Gustafsson og John Jacobi. Et skrapt selskab for den unge dansker. Englænderen i den blå bluse, nummer 2 fra venstre, spiller reelt ingen rolle. Han tabte 6 minutter allerede i går. Og på lørdagens etape sikrede svenskeren sig et forspring på 6 sekunder, og han skal altså også blot holde tempoet med hjem for at vinde løbet. En far tager sig kærlig af sin søn, og imens vogter de 4 eliteroere på hinanden og sparer på kræfterne til sidste tur. Igen har hjælperne travlt på land. Thor Nielsen, den danske verdensmester, giver John Jacobi et godt råd inden sidste tur på 16 km mod Randers.
da starten går, ligger Gustafsson sig straks på bærebølgen bag Thomas Bundvad, der tager tæten. Men englænderen, der ikke betyder noget, og John Jacobi har et samarbejde, en plan. Men planen lykkes ikke. Stefan Gustafsson har de fleste kræfter og holder sine 6 sekunder til mål. Han vinder Tour de Gougenø for andet år i træk. Thomas Bundvad får sit gennembrud på andenpladsen og være 1 sekund foran John